Perfektionisten kan godt lide at tale og være klog og vide det. Elsker at tale på konsonanter. Kan godt lide at være bestemmende. Der sidder du. Her står jeg. Hvorfor er du kommet her i dag? Så kan jeg hjælpe dig, ikke sandt? Hvor er det dejligt. Det er dejligt at hjælpe andre, for når man hjælper, så er det jo en forudsætning, man ved bedre. Og hvor er det skønt. Nu skal du høre. Mit ideal er højt på, hvad jeg nu synes er idealet. Hvis jeg synes, vi skal have et dejligt arbejdsmiljø, så skal vi det. Ikke også? Og det vil jeg kæmpe for, at jeg bliver ved. Det er jo positivt i virkeligheden. Nu får jeg fremstillet lidt forkert. Det er jo super. Det er jo skønt, at der er et ideal, hvis idealet er noget, som alle er med på. Jeg hørte en, som sagde, for første gang der har vi faktisk skrevet i vores annonce, efter en lægesekretær, at vedkommende skal have humor. Revolutionerende. Men det kan jo være, at der er en eller anden læge, som siger, nu skal vi have humor i praksis. Så er spørgsmålet selvfølgelig, om det er lægens humor, eller om det er, hvad der er sjovt, ikke? Min faglighed er bedst. De, der kom med det der akupunktur, det kan de godt glemme. Ja, jeg kan også huske en gang, der kom kiropraktorer for 30 år siden. Ja, nå. Men jeg ved nu stadigvæk, og de er idioter. Jeg laver gerne som perfektionist en lille klike, sammen med de andre, ikke? Udvalgte øjenkontakt til dem, der ved det samme som mig. Står der ikke det? Jo, øjenkontakt til udvalgte, ikke? Vi, der synes det samme, ikke? Er det ikke også rigtigt? Altså, de andre, ja, de ved det ikke på samme måde. Det er fordi, vi er bedre. Vi er gode mennesker. Vi kan dømme de andre, hvor er det godt. Og det hygger vi os med. Og vi har det sådan set fint. Vi har heller ikke problemer med at få nogen som helst ud af vores lille forkontor. Farvel. Her bestemmer jeg. Sådan taler man ikke her. Så begynder de at råbe og skrige. Nej, prøv at høre her. Ja, sådan taler man ikke her. Du må gå ud og tale sådan der. Jeg går nu ind til min læge, og så får jeg ham har jeg ikke også styr på. Jeg går ind til min læge, og så får jeg ham til at skrive en lille brev til dig om, at du skal finde en anden læge. Farvel. Og lægen siger selvfølgelig bare, ja selvfølgelig, og gør det. Så det er der styr på. Den er jo god, altså den kantede lukkede gestik er jo god til at lave rammer med. Altså, og den der, jeg lavede før med at lytte, ja, er der, ja, tak. Altså, jeg ved ikke, hvor tit de sidder med den i telefonen og siger, gør sådan her, altså de kan ikke se jo, men alligevel ikke, så kommer den jo frem. Jo, godt. Vi er med. Ja. Var der mere? Det sjove er, hvad det er for nogle billeder, man får lavet af de andre, ikke? Er vi enige? De andre. Og den stemme der, der lugter. Der er aldrig blevet gjort rent. Og vi kan mærke det, vi kan høre det. Fordi vi har dannet også det korrekte billede af de andre. At de andre måske ikke er sådan... Det er for vanskeligt for os at håndtere, så det går vi ikke ind i. Nu skal I kigge på hinanden. Bare 2 og 2. Og så skal I bare inde i jeres eget lille sind, der skal I vurdere noget, der er galt ved de andre. Jo. Det er øvelse i, når der kommer du. Haha. Ja, hun tror, den matcher sweateren og lægedage. Den, der hænger rundt om, men er det nu helt de samme farver? Og kan man det? Forstår I? Jeg skal ikke sige det højt, men I skal bare ved jeres krop udtrykke den største foragt for det der underlige sammensætning mellem briller og hår. Altså. Det er meget hurtigt. Bare lige kigge på hinanden, og så... I skal bare lige vide, I kan jo, ikke?